Brøndbys Johan Larsen startede inde for Sverige, som tirsdag aften tabte 1-0 til Rumænien i en testkamp. Svenskerne testede tirsdag aften mod Rumænien på udebane, og her havde den svenske landstræner Janne Andersson fundet plads til Brøndbys Johan Larsen i startopstillingen. På toppen startede Alavesa-angriberen John Guidetti, mens spillere som Åbs Jakob Rinde og udlandsprofiler som Emil Forsberg og Victor Lindelof også indtog plads på bænken. Første halvleg forløb uden scoringer, men det blev der lavet om på i anden, da Rumænien sendte Dorin Rotariu på banen efter 54 minutters spil. 3 minutter senere bragte han nemlig hjemmeholdet i front. Svenskerne var tæt på at udligne mod kampens slutning, da Ken Semmer fandt Guidetti i feltet, men angriberen blev blokeret i sidste øjeblik. Johan Larsen spillede fuld tid på højre bak for Sverige, og det endte med en rumænsk sejr på 1-0. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu af Nana M. Lok Carlsen til toppen, til oversigt.